Er du sikker på, at du ikke fryser? Ja, 100%. Helt klart, Hoppe. Nå. Gider du godt rykke dig, Hoppe? Hvem? Mig? Nej, I var her først. Seriøst. Gør man altid godt selv. Jeg fjerner mig. Nå, halløjse. Hvorfor gjorde du det? Hvad? Fordi det er min pligt, smukke. Lad mig være, hingst. Hopper. Du skal ikke kalde mig hingst. Jeg er føreren. Sammen med de andre hingst. Men jeg må gøre, hvad jeg vil. Undskyld. Hvad må jeg kalde dig? Jeg må se. Ja, nej, lad mig nu se. Hvad må du kalde mig? Jo, du må kalde mig The Young Brown Stallion. Jeg vil kalde det Stallion, så. Du skal ikke kende af ham. Sådan er han jo bare. Han kan ikke forstå, hvad det er normalt. Nu har han været på den igen. Det var godt. Jeg vil gå over og sige hej til hende. Hold op med at holde fast i mig. Undskyld. Hej. Hej med dig. Præsenter dig selv, Hoppe. Navnet Star. Jeg har været i menneskenes, men menneskerne har haft mig, men de lå mig gå. Lå de der gå til heldig dig. Undskyld. Hej. Hvad skete der lige før? Jeg ved det ikke rigtigt. Ham der Stallion derovre slog mig ned. Du skal ikke sige noget, han ikke vil have lige, fordi så gør han det. Det har jeg opdaget nu.